afgang, nu kører vi. Farvel, hilser Svend, jeg kan bare sove. Farvel, farvel, vi kom til fred. Har fået det hele med. Vi sætter os i ro og mad, det bliver en dag i dag. Nu er toget på et fra, jeg sidder vi jo ret. Nu kommer kontrolører snart, for din billet var ret. Maskinen suser, bruser. Vi gennem landet suser. Hvad er det her konduktør? Er det her flækorsør? Jeg synes, de sagde, hold ved før, han er blevet skør. Må jeg se billetterne? Kan vi se billetterne? Jeg vil se billetterne. Kan vi se billetterne? Nu skal vi over store fælde, selvfølgelig en skum og fælde. Og der man ligger der på lur, det bliver en dejlig tur. Så lugter så mild, må du sømme og mangle sild. Det var godt, vi huskede dig derpå, nu kan vi frokost på. Rulle på skænke, røde på røde, gerne blive sky. Vi kan brænde på en stav, nu er vi i Nyborg Havn. Vi sidder og atler ind på to og læser i en bog. Hvad er det for en station? Jeg synes, jeg kender nogen. Ja, det var der, vi skulle af. Goddag, goddag, goddag. Giv mig min koffert, lad være min koffert. Giv mig min koffert, lad mig min koffert. Nu er vores rejse endt. Vi endte os for bekendt. Station på Fandorand skal have det toget videre sendt.